Jeg hedder Lise Ravnkilde. Jeg er selvstændig freelancejournalist, som også skriver bøger. Jeg har skrevet en bog om det at være plejefamilie og de gode historier om plejefamiliers arbejde. Og den fik jeg crowdfundet en del af udgifterne til. Og jeg hedder Abelone Glahn, og jeg er også journalist, og jeg er en, der har crowdfundet en bog, som handler om at miste en tvilling. Og så har jeg i den her bog skrevet et helt kapitel om det at crowdfunde, hvis man er forfatter og skal finde finansiering til en bog. Det at crowdfunde, det er ikke bare lige at oprette siden, og så kommer pengene rullende ind. Man skal arbejde for sagen. Man skal give nogle incitamenter. Det vil sige, at man skal, når man modtager nogle penge, så skal man enten sende en varm tak og et postkort, eller man kan sælge sin bog på forhånd. Man kan også vælge at love foredrag, og man kan vælge at inddrage folk i bogen. Men man skal give noget igen, når man får at få de her penge til crowdfundingen. Det er ret vigtigt, at man forstår, at det, at crowdfunding ikke er ude at tjekke penge. Det er ude at bede folk om at bidrage for at opnå noget større. Altså bidrage til noget, som i virkeligheden kan hjælpe andre. Og hvis folk kan forstå det, så er det nemmere, hvis man prøver at give dem en lille videoforklaring, hvis man prøver at lægge et budget ind for at vise, hvad det er, der skal have dækket, så man ikke bare står og tigger penge til sin egen overlevelse, og at man følger op, man hele tiden orienterer om, hvordan går processen? Hvad skete der egentlig? Har jeg fået samlet penge nok til det her? Har jeg ikke? Hvordan går det videre, efter at vi har fået det samlede beløb? Og husker at sige tak undervejs. Og det der med at holde folk opdateret, det kan man også bruge, fordi man skal hele tiden minde folk om, at vi har den her indsamling i gang. Og det gør man blandt andet i meget høj grad via de sociale medier. Og der kan man poste små historier eller uddrag, eller også, som Abelone siger, hvor langt er jeg kommet. Men hele tiden minde folk om, jeg er her, jeg har gang i den her crowdfunding, og det går godt, og jeg er kommet her til nu. Jeg mangler stadig nogle penge, og det er det her, det handler om, og det er det her, jeg arbejder på lige nu. Kort sagt, prøv at samle ind. Mange begge små gør en stor å. Også små beløb har en stor betydning for det samlede projekt. Og bare se at komme i gang. I kan bruge for eksempel en platform, som hedder Kickstarter, eller I kan bruge den danske platform, der hedder Boomerang. Begge dele fungerer fortrinligt. Tænk dit publikum, og så sørg for at være meddelsom undervejs.